sammen, og velkommen til Spørg R.C. Jeg håber det ikke sådan. Hvor går du? Hvad hedder du? Hvor gammel er du? Det første spørgsmål er fra Kasper. Hvorfor er dig og din far så sjov? Ja, fordi jeg også er mænd i banen. Rime tusind. Altså, jeg har min humor fra min far af. Hvem min far har sin humor fra, det har jeg egentlig ikke lyst til at vide lige nu. Hvorfor kom du tættere på mig? Den næste er for Rasmus. Hvad er det bedste ved at bo i Viborg? Jamen, det er jo fandme fedt at bo her i bunden af Jylland. For fanden. Hvad vil du spørge? Hvad er det bedste ved at bo i Viborg? Ingenting. Hvad laver du? Kan du ikke godt lade være med at sidde så tæt på mig hele tiden? Den næste er fra Kasper. Hvorfor vil I tilbage til Danmark? Jeg har savnet min familie her, og så var jeg også ved at bruge som YouTuber i Danmark, så jeg tænkte, at jeg gerne vil tilbage til alt det. Og så selvfølgelig vil jeg også gerne gøre min uddannelse færdig. Jeg har taget en HG, som jeg skal gøre færdig. Jeg skal danse mere. Frikadella. Frikadella. Og så kartoffelmus. Den næste er fra Kenny. Hvordan er forholdet mellem dig og din far på YouTube? Er I blevet tættere, eller er I længere væk fra hinanden? Som I kan se her, så er det åbenbart blevet tættere. Vi er tættere. Hvad er galt med dig? Den næste er fra Victor. Må vi høre dig og din far tale engelsk? Yeah. Fuck are you? I'm your bloody son. Yeah. Yeah, unfortunately. Den næste er fra Emil. Fucking pool. Den næste er fra Emil. Hvad savner I mest ved England? Altså, jeg savner mest min familie. Hvad savner du mest ved England? Fisk. Det er fandme noget kedeligt vejr, hva'? Lige nu de regner, og butikken de lukker. Altså, de eneste, det er, hvad hedder den der værtshus? Og jeg har lige været der i par gange. Ja, det kan jeg da godt høre. Hold din kæft. Den næste er fra Markus. Hvorfor startede I på YouTube? Altså, jeg led stadigvæk lidt af en depression, da jeg var i England, så jeg ville gerne sprede grin og glæde, og det tænkte jeg, at jeg kunne gøre gennem YouTube sammen med min far. Det synes jeg var hyggeligt. Jeg kan kun forestille mig, hvordan hyggeligt må være i dit hoved. Den næste er fra Oliver. Hvordan er jeres forhold med jeres engelske familie? Jamen, vi er rigtig tætte, og vi ses desværre ikke så tit mere. Jeg har ikke set dem i hvert fald siden oktober 2013. Det har min far heller ikke. Men vi håber på, at vi kan tage derhen i sommeren 2016. Jeg er rigtig tæt på med familie i England. Ligesom jeg er tæt på med Christian. Må jeg godt komme væk? Ja, nej. Jeg er så tæt på. Med Christian. Ja, det er fint. Ja, få det ud af mit fjæs, mand. Den næste er fra Alexander. Kan I breakdance, mens I synger i dag? Er det Alexanders fødselsdag? Nej, det kan vi ikke. Jo, jeg kan. Hvor gammel er du? Jeg ved det ikke. Den næste er fra Mathias. Hvem har den mest behårede røv? Nej, stop! Den næste er fra Christian. Lav en rap battle. Er du klar? Hey. Er du cool? Hey. Spar. Hey, dude. Hey, ping. Hey, hey. Hey. Det var alt, hvad vi havde for jer her i dag. Jeg håber selvfølgelig, I kunne lide videoen, og hvis I gjorde, så må... Jeg kan simpelthen ikke snakke i dag. Det var alt, hvad vi havde for jer her i dag. Jeg håber selvfølgelig, I kunne lide videoen, og hvis I gjorde, så er I mere end velkommen til at give videoen et like. Bye. Hvilke videoer ligger til piger at lave på YouTube? Computervideoer. Altså ja, computer, de minder meget om piger. Der er altid lige en ny rundt om hjørnet. Hvis du ikke ved, hvad der er galt med mig, så får du det kraftedeme ikke at vide.